Hej. Nå, det bliver ikke så godt. Ja, lige nu skulle I faktisk sidde og se en video med mig og Louise, som vi havde lavet. Men det nåede vi ikke rigtigt. Der var så også nogle fejl sådan i løbet af hende. For eksempel vores skrivning. Foregik nok ikke sådan der. Mere sådan her. Hej. Nej, jeg laver ikke noget. Hvad laver du? Spændende? Okay. Sej. Nå, du skal noget? Ja, okay. Så må jeg også sikkert lære noget. Hej. Det smarte er altså, når man skal have en bue med i filmen, så er det utroligt smart at huske buen. Og jeg glemte den nok derhjemme lige da vi skulle optage. Undskyld Louise. Der sker også det, at når man sådan har en makker, der skal hjælpe en til at optage, så forsvandt min makker ligesom lige pludselig, når hun synes, der var noget, der var sjovere. Det resulterede så i, at jeg ventede i lang tid. Det er selvfølgelig noget lort, fordi at vi ville faktisk rigtig gerne have vist den video, og vi har arbejdet så længe med den, at jeg håbede lidt på, at vi kunne have vist det nu, så det er selvfølgelig noget pis. Men hvis der er nogen af jer, der tænker på, hvordan vores video faktisk ville have set ud, så det havde intet med vores video at gøre. Jeg ved ikke lige, hvorfor det blev vist. Nå, ja.